Hej, i dag er det Marcello, der skal åbne packs på FIFA. Vi går bare åbne første pack. Første pack, hvad får vi? Vi skipper. En fin nok pace, faktisk. Han er fin nok pace, men ikke andet. Det var det. Hvad laver han? Det var det. Så tager vi næste pack her. Næste pack. Vi åbner. Hvad får vi? Vi kigger væk. Jeg kigger væk pack. Det var sgu lort. Marlos, han er OK pace, Han er pace, men han er ikke så god i sin boldbesiddelse. Det der. Næste pack. Kom, lad os håbe, der er noget godt i den her. Skal vi gøre det? Nej, jo, fordi jeg har så til en 7,5 bagefter. Okay. Bare godt premium. Mener du det? Ja. Okay. Vi åbner en premium pack. Vi skipper. Okay. Ja, fin pack. Fin nok, bare så. Pace. Pace. Molo. Og så får vi også en realtrøje. Og realtrøje, den skal vi skulle have. Lyserød realtrøje. I stedet for den der. Ja. Glem det. Sådan der. Det var bare sådan der. 2 lyserøde trøjer, det skulle ikke og så så har dårligt. så fik vi også Dust. Der har vi allerede. Ja, det er det. Nå, men lad os tage den kontrakterne så. Ja. Vi tager næste pack. Altså, vi har ikke rigtig fundet godt. Nej. Det er lidt nederen, faktisk. Ja. Skipper. Balotelli. Barlo. Altså, det er det bedste, vi har fået indtil videre. Det er ikke fordi, det er specielt. Nej, det er bare det eneste gode, vi har fået. Så tager vi den næste pack, og det er den sidste, vi åbner. 100k. Aller sidste, vi åbner. Vi skipper. Hvad får vi? 90 pace, Bernard. 90 stjerner dribler. Han har ret god stats. Det var det. Ja, tak for den her pack op. Tak fordi I gav os med. Like og abonner, så sender vi en ny en. Hej. Jeg kan lige se den langsomt.